Hej YouTube. Ja, mit tv det er helt sort lige nu. Men jeg kunne lige gå ind i det spil, jeg skal spille. Og det spil, jeg skal spille, det er Playoffs, som jeg også skal se her nu. Jeg vil lave lidt trickshot, som jeg også gjorde i går i Modern Warfare 2. Det kan godt være, at det tager lidt tid, før det bliver uploadet. På en eller anden grund gider det ikke uploade. Jeg brugte hele dagen i går på det. Lokal. Hvad for dagen skal det være? Ej, okay, jeg skal ikke glemme, hvad jeg har alting. Det var ikke alting, bare halvbaner hedder det. Nå. Hvilken bane skal vi lave trickshot i? Yes, see. Marriage. Han gør det. Search and destroy. Der. Eliminated and wonder. Bare, skal vi sige. 10, fint. Custom classes. Hidden. Så kan vi se, om min trusmand med class, det er fint. Nej, der skal den ikke være, det var bane på. Ja, det er fint. Nej, jeg kan ikke tage noget det. Det er bare nederen. Det er bare nederen. Jeg har også rigtig cool til den her pistol. Det skulle være rigtigt. Ja, bruger du mors computer? Hvad? Undskyld, det er lige min familie. Nej, det er ikke ringe mig den så. Det er lidt. Jeg filmer altså lige. Ja, undskyld for forstyrrelsen. Hvor er det fint. Ja. Booty. Og så er der en ny. Og jeg er stadig ikke god. Og jeg er ret hæs, synes jeg. Jeg er sådan set. Det er her til tegn. Og den der. Men her tager vi bare. Nej. Det er nogen. Og den rammer billeder. Ja. Så skal jeg se. Og den er på 14. Heller ikke lige hver gang man rammer på første forsøg. Jeg har prøvet det før. Hvad fanden? Ja. Jeg er ikke specielt vant til at spille den her bane. Det er meget vant til at spille. Jeg glemte at sætte livet ned til 30, så men jeg glemte ikke bare. Sidste gang jeg spillede den her bane, der jeg prøvede at lave en anden glitch. Jeg kender sådan som en rigtig bots, hvis det var på Twitch, men det virkede ikke rigtigt. Det var noget jeg prøvede før, ja. Men jeg kunne ikke huske, hvordan det fungerede rigtigt. Så det virkede ikke. Wow, okay, jeg godt nok ikke finde ud af at ramme det. Nå, så ramte jeg. Det er ikke specielt fedt. Nej, vi skal lige se det.
Nu kigger jeg så på den første skærm, men jeg godt kan nå, hvor der skifter om til det så. Og det kunne jeg godt. Det kunne jeg godt. Omsætter Tactical Insertion, det ved jeg faktisk ikke. Kan jeg ikke huske. Det er altid sådan, jeg spiller Battles 2. Det hele. Men hvis jeg bare spiller noget Saints Row. Eller noget andet. Det er altså det, jeg spiller dag. Saints Row har jeg spillet dag. I går spillede jeg også noget Modern Warfare 2. Det er bare glad nu. Så kan jeg lade der meget tøj af det der. Au. Au. Det var ikke helt meningen det der. Jeg går lige ud nu og sætter lige en masse 30. Nu kan det så næsten ikke mere. Nu skal jeg ret meget så. Men Ballista rammer bedre. Kan jeg overhovedet høre mig? Jeg var ret langt væk fra kameraet, og jeg talte ikke specielt højt. Men det jeg sagde, mens jeg var helt nødvendig værelset, mit værelse sådan, så sagde jeg, Ballista rammer bedre end det, så jeg skader bedre. Mere. Hedder det. Den skader ikke bedre, den skader mere. Eller de trickshots, jeg ved det. Det har nok ikke lige været med i Face, men det blev ingenting. Jeg har da set flere trickshots, man bare drejer rundt en gang, og det er det eneste, jeg laver. Det er ligesom en 360 bare i luften. Godt, nu kan jeg mindst ikke kaste den. Den her video, den bliver nok lidt lang, men det gør ikke noget. Det er bare trickshot. Jo. Det er kramt, det. Så jeg tager sagtens kan tage den på min bene. Det er det. Er der også et der? Nej. Det ville vel ikke gøre noget, hvis jeg brugte kasket? Nej. Det var ikke sjovt. Tæt på. Skal det der forestille små vipper, eller hvad? Hvad skal det så? 3, 4, 3. Det der. Det vidste jeg godt, men det kan være lidt bedre, men nu når jeg forstår det.
bedre end ingenting. Jeg laver dem ikke specielt fede. Det er jeg ikke så god til i Black Ops. Heller ikke med Tactical Assassin. Ret nu en trickshot, det virker godt.